smarteste apps overhovedet, og vi kalder det korte vej til en lang bytur, men lige præcis den 9. november, der tror jeg ikke, der er nogen grund til at bruge den. Der er kun et sted, hvor der bliver fuld knald på, og det er kaptajnens domicil her, Spektrum på Christians Brygge. Hej, jeg hedder Emil Lange, jeg spiller på Spektrum den 9. november. Det bliver simpelthen så sjovt, og jeg glæder mig rigtig meget til at drikke mig rigtig fuld med Nordsjælland. Jeg havde just først at spille på Spektrum den 9. november. Alle Nordsjællands gymnasier er inviteret. Vildeste fest. Skål. Hvad så? Vi kommer fra Butterfly Shop. Det er også til at klæde Spektrum på den 9. Vi glæder os til en hjernedød fest. Det går helt ud. Hej så, Kasper Lature, kaptajn på Spektrum. Vi glæder os sindssygt meget til at byde alle nordsjællandske gymnasier velkommen her den 9. november. Og så åbner vi op for en kæmpe fest. Hej alle sammen, Tjerno her. Vi befinder os på Spektrum, hvor der her meget snart skal holdes den fedeste fest nogensinde fra Nordsjællands Gymnasier. Det bliver helt vildt sindssygt. Jeg glæder mig utrolig meget til at komme og lancere min nye voks-serie, der hedder Tjerno Style Intense, som jeg har valgt at lancere på netop den her dag. Og hvis I køber min voks, så kan I score en forsøget pige ligesom mig, det er jeg sikker på. Hej, jeg hedder Don Cato. Jeg skal spille nogle plader til en fest her på Spektrum den 9. november. Jeg sidder nu lige her og får en brun shoes i en brun bar her i Kaptajnens Lounge, lige under mainstage, hvor jeg skal spille nogle plader, hvor rummerne bliver rystet. Skål.